Velkommen til denne video om, hvorfor du skal bruge negleolie. Ønsker du smukke og sunde naturnegle, skal du bruge solarolie dagligt. Solarolie er en prisvindende negleolie, der med sine naturlige ingredienser som jojoba, mandel og riskerneolie samt vitamin E, styrker dine negle og giver fugt til den omkringliggende hud. Denne video vil give dig en forståelse for, hvordan solarolie virker og hvorfor du skal bruge negleolie. Neglepladen er lavet af komprimeret lag af keratin, der vokser fra matrixer ud mod neglens frie kant. Svampene her repræsenterer disse lag. Lagene er stærke, men ikke uigennemtrængelige, så væsker som rengøringsmidler, vand og olie kan trænge igennem lagene via små luftbobler imellem keratinmolekylerne. Lad os se, hvad der sker, når neglene eksponeres for vand. Neglepladelagene absorberer vandet og udvider sig, så lagene skubbes fra hinanden, hvilket gør neglen svag og er årsag til, at den knækker eller deler sig i lag. Daglig brug af solarolie kan gøre neglen modstandsdygtig over for vand og derved forebygge miljømæssige skader. Se nu, hvad der sker med neglepladen, når der anvendes solarolie dagligt. Olien trænger ned i luftboblerne mellem keratinmolekylerne, helt ligesom vand gør. Neglen opsuger dog olie meget langsommere end vand, så for at få denne beskyttelse og modstandsdygtighed over for skader, skal negleolie altså anvendes regelmæssigt, gerne 2-3 gange om dagen. Olien plastificerer neglen, hvilket betyder, at neglen styrkes og bliver mere fleksibel og modstandsdygtig over for stød og slag. Og da olie og vand ikke blandes, afviser den olieholdige negl vand og skader forebygges. Så ønsker du smukke, sunde og holdbare naturnegle, start da med at bruge din solarolie i dag. 2-3 gange om dagen. Hver dag. Tak fordi du kiggede med.